4 millioner i kontanter. Millioner? Sådan cirka. Hvad siger I så? Jeg har en plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle kup. Skide godt. Jamen, jeg synes, du snakkede om millioner. Det gjorde jeg også. For om en uge på onsdag er der indbetaling af ekstra skat. Og så har den vogn 4 millioner med, når den kommer hjem. Ja, så skulle alt være klappet og klart. Alt er målt op, timet og tilrettelagt. Nogle spørgsmål? Vognen er pansret. Chaufføren er bevæbnet. Og den der har den desuden politieskorte. Jamen, Egon, det er jo umuligt. Ja, netop. Umuligt. Ingen vil tro, det kan lade sig gøre. Netop derfor gør jeg det. Det er Mortensen her. Spær alle grænser. Sæt havne- og jernbanestationer under bevogtning. Luk lufthavnen. Ingen har mistanke til os. Hvis vi bare opfører os rigtigt, så er der ingen, der nogensinde vil gætte på, at det er os, der har lavet det her kup. Det er Olsen. Han kom ud for en uge siden. Jeg vil holde en parik på, at det er Olsen. Tror du virkelig, det kunne ligne ham? Men der kan komme og snuppe dem, Egon. Netop en hver kan tage den, derfor vil ingen finde på det. Giv op nu! I morgen er det vores tur. Verden ligger for vores fødder. Vi kan købe det hele. Se selv!